Se, mor, der kommer julemanden. Ah, min lille ven, det er pulemanden. Er I klar til en smaskvåd jul med pornopærer? Med pebernødder op i fisserne. En ordentlig dingle pik med nissehue. En rigtig pulekalender. Oh, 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 oh. Det bliver dejligt. Og sagt, at der har været nogle problemer med strømmen. Og det er derfor, mit lys der har gjort nogle underlige ting, og der har været nogle mærkelige lyde fra halvandet derude. Jeg er ked af, at jeg gjorde dig så bange, Lars. Det må jeg sige. Jamen, jeg fik en fredag. Nå, har du så ligget og gobbet? Har du gobbet den? Gobbet du den? Så lidt. Okay, ja, det er fint, Lars. Lad os komme i gang. Jeg tror, vi tager en øl. Kom, viser. Vis. Ja, tak. Jeg kan mærke, jo tættere vi kommer på jul, jo mere tørstig bliver jeg, Lars. Altså, i går, der drak jeg slet ikke noget, Lars. Jeg sad og rystede i mine bukser. Jeg tror aldrig, jeg har været så bange siden dengang, jeg var barn. Og den i dag, Lars, den vil jeg simpelthen... Jeg vil faktisk bruge den til at ringe til alle mine venner og ønske dem glædelig jul. Hvis du har mere end 10 venner, så må du ikke se dem. Jeg ringer til dem, din dinglepik. Det er da godt, du kan strække dig, din dinglepik. Jeg tror, jeg ringer til Johnny Cola først. Ja, hvad så, Johnny, din dinglepik? Jamen, går det? Ja, har det vi godt. Ja, Klub KitKat. Ja, vi skal snart på Klub KitKat. Det skal vi. Så tager vi sådan en rigtig bolle-weekend. Overfarten lukker de ikke klokken 10? Okay, og specialtilladelse, det må jeg sige juleaften. Hvordan går det forresten med vores julenummer? Det er dejligt at høre. Jamen, jeg har også travlt. Jamen, vi skal snakkes ved. Ja, mellem jul og nytår. Så tager vi ud og boller. Ja, vi ses. Ja, hej. Så ringer vi til Fisselis. Ja, hej Fisse! Ja, hej, jeg vil bare lyst til en glædelig jul! Ja, jeg ved sgu da godt, det er første dag i morgen! Ja, jeg slap dig af! Jeg vil sige en gammelej! Hvad siger du til det? Ja, det er dejligt! Ja, jeg vil glædelig jul! Ja, hej! Slap dig af, Lars! Skal vi ringe til Randers? Ja, hvis det ikke er på farten. Jo, det er Rolf! Ja, hvad laver I over i Randers? Danser! Hvad er det for noget dans? Er det sådan noget knipdans? Hvornår sker der noget, hvor pornopær må være med? 2021 er lige på trapperne, så det kan vi jo godt aftale. Det synes jeg er en god idé. Nå, du skal rulle. Ry! Ja, selvfølgelig. Jamen, så får du lov til det. Undskyld. Hold kæft, men alle folk har bare travlt, Lars. De har... Ja, jamen, du ringer også lige op til, ikke? Jamen, jeg ringer lige til Trankerdan. Ja, goddag, Dan. Ja, det er pornopær. Jamen, jeg har onaneret. Ja. Det har du ikke. Du har drukket. Nej, jeg siger ikke, det var klamt. Jeg siger, jeg var ramt bagefter. Ja. Jeg tror, den gik ud. Ja, han har sgu da underlig at snakke telefon med. Han forstod slet ikke, hvad jeg sagde. Jeg tror, han er stiv. Vi er også lige nu aften, jo. Snakker du med Futte eller Mateus? Eller... Mateus tror jeg ikke, jeg skal ringe til. Han har anmeldt mig. Er den der video der? Jeg ved ikke, hvad fanden det er, han har bedt mig om. Han skal da lade være med at hælde absint i min røv. Skal vi ringe til hende der rengøringsdame og sige, at det er tavlig, hun slet ikke har været her? Det kan være, hun kommer i morgen. Det er jo afslutningen. Vi har lavet en juleafslutning heroppe på kontoret. Hvorfor har jeg ikke hørt noget om det? Nej, men har I klemt mig, Lars? Er det en overraskelse? Ja, det er en overraskelse. Nej, det er dejligt. Jeg tænkte godt, at over pornopæren sidder lige over der. Men er der nogen, du mangler at ringe til? Jamen, det kunne have været Lars. Men du står jo der, Lars. Jamen, jeg får også først i morgen. Er du sikker på, at det ikke er dig selv, du tænker på? Jeg har købt julegave til dig, Lars. Bare det ikke er appelsin. Nej, slap mig. Jeg vil heller ikke have appelsin, og det vil jeg sgu ikke. Skal vi ringe til Benny? Du bør jo. Ellers så send ham en... Jeg ringer til Benny. Send ham en tanke. Hvad hedder han på din telefon? Benny Ron. Nå, det er fordi, du har skrevet et med et tal. Er det det, det hedder? Ja. Ja, hej Benny, det er Per. Det er Per, det er dig. Det går det godt. Hallo. Ja, det var han, var ikke til at snakke med din dinglepik. Måske ja. Har han ikke noget signal. Jamen seriøst, det lød som om, han sagde fuck af. Ah, dog. Det siger han ikke. Han var glad, den gang vi lavede video. Ja, det var en god dag, Per. Ja. Hvad siger du, Lars? Skal vi tage ud og spise noget sushi? Så kan vi også finde nogle af bolle bagefter. Så er vi klar til i morgen. Det bliver dejligt. Men jeg lukker af her, Per. Luk det for helvede. Jeg er skide sulten. Godt, jamen Per. Kan jeg låne nogle penge af dig, hvis de dejlige luder over eneste, jeg har mødt? Hun er lidt dyrere end de andre, men hun kan så meget med puha. Kan jeg så låne lidt af dig? Det må vi se på, Per. Dejligt. Det er godt, Lars. Hun er rigtig god ven.